og velkommen til den her video. I dag sidder vi herinde på Banks sammen med Oliver her. Ja, det er ham der. Og der er lidt IP i beskrivelsen. Nu skal jeg lige kigge efter noget her hurtigt. Ja, godt, den recorder. Ja, og så tænker jeg bare, vi skal jump. Vi skal bare jump, ja, bare normal gear. Fordi vi har lige recordet en masse gode videoer, og de sank alle sammen op, så det er rigtig, rigtig træls. Og så fandt vi lige ud af, at der var en lord, der hackede. Ja, så vi fik ham faktisk måske på rig, men og så ikke alligevel på rig. Ja, det var rigtig, rigtig træls i hvert fald. Men det er ikke inden længere, så det eneste problem vi har, det er vores slayer. Ja, og så kom der en, der hedder Helvigo på. Er lord. Vi kan måske, ja, måske ikke. Oliver, så vil jeg gerne lige stille dig et hurtigt spørgsmål. Hurtigt. Enkelt spørgsmål. Magnus Minion. Ham der Magnus Minion der. Ham skal vi lige have på rig nu. Nu gider han seriøst ikke mere. Han hacker ekstremt. Spawn camp. Klamt. Jeg rækker. Seriously. Okay, her. Damn. Nu skal jeg lige se. Er den så gået op endnu? Nej, den er faktisk ikke. Okay, godt. Det her, det ser lyst ud, det her, Oliver. Er du en rapper på YouTube? Hold nu kæft, Mads. Det er bare lige min fætter. Sorry, forsinkelse. Hold nu mund, Mads. Ja, okay, der fik jeg ham på. Ja, der fik jeg ham. Sådan. Nemt. Han levede. Ja, nej, det gjorde han ikke. Han blev kigget for hack. Jeg bliver simpelthen så sur, hvis den her recording synker op. Okay, vi har ingen problemer nu, Oliver. Andet end ham, der har i Vigo. Hvad er der med ham? Han er vores eneste problem endnu. Ja. Jeg er lige i gang med at, ja, som sagt, flække nogle dudes her, og jeg kan virkelig ikke finde Oliver, og det er rigtig, rigtig træls. Jeg er på vores gamle campersted. Okay, Oliver han er på vores gamle campersted. Det er et rigtig godt campersted faktisk. I burde tjekke det ud. Der holder mig og Oliver til, så... det er derfor vi går alt vores narko. Og endelig husk please at smide et like på den her video. Ja. Jeg går lige op til... Mange likes skal vi ramme. 3. Kan vi ramme ham? Kan vi ramme 10 likes? 10 likes på den her video, så laver jeg giveaway med en Minecraft account. Okay, er det meget til? Prøv, hvis vi rammer 10 likes på den her video her, ikke, så laver jeg giveaway på en Minecraft account. Det lyder godt nok fake, også, men jeg mener det fandme. Er klar? Der var en. Jeg får en fisk. Jeg død. Rip. Nå ja, og så kan I se, jeg har en masse kills herude. Det er, hvis vi skriver team, så har vi 391 døde. Hvem er egentlig med i vores team? What? Oliver, er du ikke med i mit team? Dit team. Jo. Ejer. Team. Medejer. Alexander er ejer. Så står der Alexander, hvad er ejer? Og så står der der team info. Alexander, hvad ejer? Team. Medejer. Jeg er medejer. Hvordan er det ikke team info? Team info. Det hjælper ikke. Det er team. Nope. Okay, der har vi Signals, PP Angels. Hvordan kan du se det der team hvad? Team info hvad? Team info, men jeg ved ikke. /T. Er der ikke en TC herinde? Nej, det er der ikke. Okay. Jeg kunne virkelig godt tænke mig at gøre dig til medejer, Oliver. Det er jeg. Nej, du er ikke. Der står team medejer. Jamen, der står... også ved mig, der står også det der team medejer. Okay. Team... Hvad du huske, hvad vores team hed? RT. Du har gjort 19 kejser til medejer af dette team. Prøv at skrive /team.
Så står der team medejer. Eller nej, skriv team info, mener jeg. Team info rect, og så er der dig. Ja, jeg er der. Ja, jeg er der. Ja, du er... Der står bare, jeg er nederst på min skærm. Der står bare medlemmer. Der står bare, jeg er medlem. Nej, Oliver, jeg havde fuld Lord gear der. Ja, okay. Nej, hvor er det rip. Hvordan det? Jeg døde. Hvordan? Bare Mikkel. Clean up. Jamen prøv at se, der står med mig, nej. jeg er bare medlem. Nej, du er medejer. Det står der ikke min. Ja, jeg har Lord. Jeg har Lord gear. Hvor? Kom nu. Hvor er du henne? Hvor er du henne, Alexander? Ja, jeg fik den. Nej. Splash potion og finde den hele. Nej. Det skal jeg lige se det der efter væk. Hvor er du henne? Ja, fuld P3 gear. Fuld fucking 3 gear. Jeg tør godt at jump mit mage gear nu. Lord, det skal du P4. Nej, det er ikke. Jo, det er. Nej, chestplated og bukser, det er protection 3. Kan man se bare info? Der står der står Lord her. Lord protection 3 chestplate. Lord protection 3 bukser. Og så er der en protection 3 og protection 9 protection 3 bukser. Eller sko. Må jeg godt lige se det der gear? Ja. Kom ind i bytterum. Nej, prøv at vent. Jeg deler bare lige skærm. Sorry, folkens, men ej, vent lige. Jeg slutter bare. Ja, jeg tror, vi slutter ringen af nu, så kan du lige se gearet. Ja. Fordi det er pisse vildt, Oliver. Men Lord, det plejer sgu at være P4. Så vil jeg sige tak, fordi I så med på den her video. Vi ses i næste video. Hej. Kom bare lige